Goddag, jeg hedder Troels Bæk. Hjemme hos os, der har vi 7 børn, og jeg kunne så godt tænke mig, at de skulle nå at få glæde af den natur, som vi andre har fået lov til at vokse op i. Derfor så er sympatien for Dansk Naturfredningsforening selvfølgelig stor. Og særligt som fodboldmenneske, hvor vi færdes meget på grønne arealer, der er vi jo klar over værdien af dem. Og derfor kunne jeg i særdeleshed godt tænke mig, at vi fremover her i Silkeborg kunne få fredet særligt vores strafsparksfelt. Tillykke til foreningen med de 100 år.